klar. Tanker og følelser for far? Det ser nemt ud. Okay. Hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg glæder mig bare. Jeg glæder mig bare til at slå de andre. Har du øvet? Ikke det fjerneste, men det ligger vel i blodet. Ja, men ikke. Jo, det tror jeg. Helt bestemt. Hvad siger du til det? Vinjo, man må godt stå på den, sådan der. Du må gøre lige nøjagtigt. Du må ligge på den, hvis det skal være. På tværs. Han spørger, om han må sidde på knæ på den, siger, at han må gøre lige nøjagtigt, hvad han vil. De får baghjul helt bundet der, så det hurtigt og hårdt fra starten. Ja, ja. Tak til Sebastian Dorset, som vi leverer mere til, meget mere til, undervejs. Og de 4 deltagere i det første heat har vi altså op på toppen af bakken. Det er altså Pascal Stemme. Står der på toppen af marken? I denne enestående konkurrence, så vidt jeg har fået oplyst, er det kun i Tyskland, man har forsøgt sig med stoleræs, så det er altså noget mere end... Ja. Og vi er det her. Hvad fik jeg at vide, der var en flagmand, eller et eller andet? Nej, vi skulle bare gå herop. Så vil vi blive sendt afsted. De er klar på hver deres kontorstol, som vi hører senere kommer på auktion. Sæt de dem ned. Det kan godt være. Kontorstol med sig hjem for en... Det skal ikke regne på dig, mand. Det går jo udgået til vores indsamling her på Frederiksberg. Det er på dig. Det er sgu i orden. Yes, er I klar? På mig. Er I klar? Ja. Ja, det der. Du skal bare vælge. Her. Og lige den der. Hvad hedder den? Ville. Hej, Ville. Hej. Det var en god kamp, ikke? Jo, tak. Jeg er hermed din paraply i aften. Okay, hvis du kan følge med, vil det være fint, jo. Jeg tror på dig. Jeg stoler på dig. Prøv at høre, jeg sender jer afsted. Jeg siger 3, 2, 1, go. Ja. Og så går Yes. du. Yes. Ja. 3, 2, 1, go!